Jamen tænk, pindsvin. Karsten nede i gummibåden. Ej, det er jo det kun. Hvorfor? Hvad er det nu? Lige så snart vand det kommer i og cirkulerer i din våddragt, så får du varmen igen. Karsten, har du en idé om, hvor dybt det er? Her? Ja. Nej. Vil du have den stort vest på en? Ja, for fint. Ja. Karsten, jeg har sådan Vil du sidde sådan der, mand? Det er sådan, der skal sidde, Vinnie. Er det? Ja. Jeg troede, man skulle sidde på knæ. Og så skal vi lige have snoren, så den ikke er med. Ja, vi skal lige have den spilet ud i snoren. Ja, du skal selvfølgelig give langsom gas. Ja. Vi skal lige have spilet snoren ud, Allan. Så, jeg vil gerne have, I sætter jer ned nu. Sæt jer. Sæt jer ned på knæ, sådan her, ligesom mor. Vi skal kigge. I lille båd, der gynger. Sid hurtigere. Hurtigere. Skal man ikke have benene op under sig, Jeg skal lige forbi den bøje der. Emil, sid stille. Og det er Karsten efter båden.